Velkommen til den her video. I dag vil jeg lave sådan det her slim, sådan noget brun slim. Og så jeg starter lige med lim. Eller de skal nok have med noget barberskum i. Den er god, fordi ups. Og så har vi så puttet så meget barberskum i, som der skulle i. Og jeg så rører vi rundt. Og det var ret meget slim. Man kan næsten ikke være mere i byen. Og skal vi have noget kontaktlinser først i. Og ved I godt, det her er noget godt slim. Det her med fingrene putter jeg bare lige ind i det her. Ej, nu blev det ellers ikke lige til morgen. I dag, det blev ikke til noget. Det blev helt slimet. I dag, jeg kan altså ikke få det af.
Og nu skal vi putte noget farve i. Så har jeg så lavet sådan noget her stort brunt slim. Rigtig stort slim, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med det. Så ved jeg heller ikke, om det kan være i bøtten. Fordi det er bare sådan en her lille bøtte. Jeg prøver lige at måle i bøtten, og det hele også skal være nede i min bøtte. Ja, så har jeg Nutella-slim. Fordi jeg er ikke helt i tvivl om det godt kan være dernede. Og det tror jeg så heller ikke godt det kan. Tørn. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal gøre med det. For kan snart ikke have det. What the fuck? Jeg er nødt til at tage det af. Jeg kan ikke. What the fuck? Men det er dejligt at have så meget slim, faktisk. Jeg har den største bøtte slim lige nu, så der ikke engang kan komme ned i sin bøtte. Kom nu, de dumme bøtte. Jeg prøver at få det ned i din bøtte. Jeg prøver at få det ned i bøtte. Jeg har så meget slim. Jeg kan slet ikke få det ned i sin bøtte, fordi der er så meget her. Tørn.
Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med det, for jeg kan heller ikke sikkert lege med det. En ordentlig bøtte slim. Jeg kan aldrig putte ud i. Jeg kan tage lidt. Jeg håber, det her virker. Nej, det kan snart ikke være. Det kan ikke være i din bøtte. Nej, Sofie, det kan ikke være i din bøtte. Hør hvad jeg siger. Det kan ikke være i din bøtte. Ej, Ida, det kan ikke være i min bøtte. Du smider det. Det kan ikke være i min bøtte. Der er helt fyldt op nu. Der kan ikke være. Har du en større bøtte? For delen, du har lavet meget slim, hva'? Ja. Jeg kan ikke engang have den nede i min bøtte. What the fuck? Kan du smide det andet Nutella ud? Og så har jeg fået en til bøtte af min mor, fordi at det hele kunne være der. Så prøver vi så at se, om det kan være i den. Det var så rigtig meget, det kan. Og så ved jeg ikke, om jeg tager den. Der smider I et like. Og hvis I ikke kan lide, der smider også et like dernede. Og håber I ikke kan lide. Jeg håber fandme godt, I kan lide min video. Fordi at jeg så bare husker at spille like.